bæredygtighed har mange facetter. Og som landskabsarkitekt, så er det super fedt at komme ind og sidde og arbejde med alle de her facetter. Sidde og arbejde med beplantning, sidde og arbejde med afvanding, sidde og arbejde med hvad hedder det, de tekniske løsninger i form af infrastruktur og bilparkering, og hvordan kan det bidrage til et område, der måske allerede i forvejen har nogle andre problemstillinger. Det, der gør mig mest stolt af at arbejde med bæredygtighed og landskabsarkitektur, det er den her overgang mellem at sidde med det på skærmen, sidde med det på kontoret og på tegninger, og finde frem til, hvor har vi de bedste løsninger, og så komme ud og se det etableret. Kom ud og se det anlagt, kom ud og se, at vandet løber den vej, jeg havde tænkt, det skulle løbe, at beplantningen vokser den vej, jeg havde tænkt, det skulle vokse, og få den her fornemmelse af, at nu lander arealet, nu lander bygningen, og så har vi et projekt. Mere end vi havde et par bygninger, der står i en omgang grus.